Hej, jeg hedder Lars Bo, og jeg skal på vegne af vores slagtermester vise dig, hvordan du laver vores nytårsmenu. Vi starter med appetizeren. Jeg har nogle sprøde skaller, friskost, semitørrede tomater og friskpillede rejer. Så 3 skaller på tallerkenen. Så friskosten, skefuld i hver af skallerne. Semitørret tomat. Tager en lille skefuld rejer. Vender af med brøndkarse. Og til sidst friskværnet peber. Og så er der appetizer. Og så skal vi have lavet forretten. Vi starter med tærten, skal i ovnen. Så har vi vores røde laks, peberrodscremen, pesto, babyferskner og rødbedechipsen. Vi tager en stor ske af peberrodscremen på tallerkenen. Lige smører den ud. Så tager vi pestoen, smører den inde i der, kommer rigeligt på. Så har vi 2 skiver laks. Lægger op der. Så har vi vores tærte på ovnen, som vi deler. Den halv på der. Vores babyferskner skal også deles. Rundt på tallerkenen, som det. Rødbedechipsen knækkes i passende størrelser. Fordeles rundt på tallerkenen. Og brøndkarse. Gode lange stykker. Spredes rundt på tallerkenen. Og til sidst friskværnet peber. Og så er der forret. Og så skal vi til hovedretten. Vi har en oksemørbrad, en peberbacon, en sprød kartoffelrulle med panko og timian, babyspinat, en hvedekansalat med syltede svampe, en rødvinssauce og smør. Vi starter med at sætte kød og kartofler i ovnen. Og så skal vi have vores oksemørbrad ud af ovnen. Og mens den står og hviler, så laver vi vores sauce. Så har vi rødvinssauce op i gryden. Og smør. Og pisker det godt igennem. Sådan. Så er saucen klar. Så skal vi have vores kartofler og vores bacon ud i ovnen. Og så gør vi klar til at anrette. Vi skærer vores oksemørbrad. 2 gode skiver. Bacon. Kartofler. Så tager vi vores babyspinat, eller en god buket mellem kød og kartoffel. Hvedekerner med de syltede svampe. Vi tager et par gode skefulder. Og til sidst lidt sauce. Og så er der hovedret. Og så er det tid til desserten. Vi har chokoladefondant, tærte, lemon curd, blåbær, skyr, rød syre og kakaonips. Vi starter med chokoladefondanten, løsner lige papiret i kanten. Det gør det nemmere, når den kommer ud af ovnen. Den sætter vi i ovnen.
Og mens den lige gør sig klar, så anretter vi. Starter med vores skyr. Lægger en god klap på tallerkenen. Lige trækker den op. Sætter en tærte. Så tager vi vores lemon curd og fylder godt op i tærten. Sådan. Så har vi vores blåbær. Fylder oven i tærten. Må gerne vælte lidt ud over det hele. Så tager vi rød syre. Plukker bladene af. Bare kom rigeligt på. Sådan der. Så tager vi vores chokoladefondant ud af ovnen. Så det der. Og til sidst drysser vi kakaonips. Og så er der dessert. Så er der faktisk kun tilbage at sige skål og godt nytår.